ind i en privat server, og jeg kan se, at den ikke giver mig det. Så jeg spiller ind og gør det igen. Fordi jeg synes faktisk, at min karakter for den bliver faktisk virkelig pæn. Så vi gør det bare igen med præcis det samme, som vi ligner den samme. Hey, vi kan også tage bogen dog. Nej, det er ikke mig. Og så har vi en ridehjelm. Ej, vi skal have glimmer på. Det skal vi da. Det her er en ting, der er stensikkert der. Og vi tager præcis den samme på her. Og præcis den samme på her. Sådan der. Godt. Nu er vi klar. Så vi går ind i stedet og ser. Okay, det er sådan en. Jeg tror bare, vi tager den her. Hvad skal man i det spil her? Nå, måske her. Nej. Jeg ser jo slet omkring. Men I må meget gerne hjælpe os at skrive, hvis der er, at I sådan ved, hvordan man får udstyr. Jeg skal nok lige slå kommentaren til. Og den springer også. Det her, det er en oh my god, oh. Det var for en hest op på. Og den springer. Hvorfor springer? Er der en måde, man kan gøre? Hallo? Nå, okay, så man gør sådan her, så kan man selv vælge størrelse. Hvordan går den ud? Nå, her. Ja, okay, yes. Jeg kan gå til styr, fordi jeg spiller på telefonen. Jeg vil tage lige se igen, hvis den gider godt igen. Jeg skal bare lige helt lige på springen der. Og hun rejser sig. Jeg prøver bare lige at ride herover. Er det her en indendørs herover, eller er det en ethundsted? Og stop. Ja, men okay, så er det sådan indendørs. Altså, man må lige sige, nu prøver lige at hoppe af, jeg skal spille ufrost der, og de hopper.
er det sådan, så man kan stå og kigge. Ej, oh my god, hvor fedt. Og man kan ikke falde ud over. Fedt, mand. What, det er faktisk perfekt. Men, ej, her var der et dressur. Nej. Jeg skal være, det var opvarmning. Jeg ved ikke en skid. Men vi går ned til en hest igen, og så prøver vi bare lige at gå ind på den her mega flotte bane der. Jeg kan se det også helt her. Ja. Okay. Så har han der altid sur og spring. Jeg er lidt stille, men bare det fordi I skal fatte det. Men her, der er der sur. Det kan jeg måske godt finde af. Og nu prøver jeg ikke det frem. Ej, jeg skal ikke. Det går ikke. Jeg må godt lige skrive, at jeg ved, det kom. Sådan L1. Og stand up, stand up, stand up, stand up. Det er gør sådan her. Okay. Ja. Yeah. Det er sådan lidt kedeligt at spille her, jeg ved ikke. Det er det faktisk sødt. Hvis ikke man ryger dem, så er det ikke, hvis det gør med en lans, så man ryger af. Like, hvad sker der? Ja, det kan man også. Jeg ved ikke. Når man gør sådan, nej. Okay. Jeg ved ikke, hvad der sker. Jeg ved ikke helt, hvad der sker. Jeg tror, jeg spiller lidt dårligt. Men den kan i hvert fald godt gå. Skal vi lige se. Ja. Hvorfor er den ikke givet stoppe med det? Altså, er de her sådan vildt dårlige spil, eller det var mig, der sagde, forstår en skid? Ja, okay, stop. Ja, men det og så er der noget, jeg ved ikke om det er fordi jeg ikke forstår det, men så er der sådan noget, der ikke er særlig godt. Og ja. Men jeg tror bare det var alt. Så tusind tak fordi I så med. Husk at like, subscribe og til, så jeg får en mission hver gang jeg lægger en ny video.